smiler han, hvor er han glad. Hurra, hurra, hurra. Men denne lærer også for hjemme venter hurra. Med dejlig chokolade og kager til. Og når han hjem fra bussen går, hurra, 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 så skal han hjem og holde fester dem, som kommer med som gæst. Og dejlig chokolade og kager til. Tak for det.